det koldt. Hvis I kan, det kan altså det også. Med din katte fik sådan. Så her mange de sødest med hvilket brev. Men der står 2, står der 8, og 1 står 1. Der står lige der 2 stykker. En lille rigtig store mennesker. Der står bul bul, ting ting, dum dum, bolik, bortyk, bortuk tuk tuk, bolik dik dik, og puk kuk kuk. Morsom, prinsesser, så. Og med vil du have den der ur igen? Okay. Skal jeg have det? Jo, du må godt få det. Hvor mange har du på? 1, 2, 3 og 4, 5 og 2. Hvad er klokken? Kan du fortælle mig det? Kan du fortælle, hvad klokken er?